I Danmark er cirka hver 10. af os af anden etnisk oprindelse end dansk. Rundt omkring i landet findes en masse gemte og glemte madretter og madlavningsteknikker fra andre kulturer end den danske madkultur, som vi ikke får glæde af. En masse uudnyttede ressourcer. Samtidig er der i Danmark en stigende interesse for at lære mad fra andre dele af verden at kende. Derfor har vi samlet en række videoer, hvor mennesker fra forskellige madkulturer giver dig inspiration til selv at lave verdensmad. Lige krydret med lidt personlige fortællinger om madkultur og skikke i det pågældende land. Mad i farver er en hyldest til mangfoldighed og madkultur. Det er en synliggørelse af alle de her mennesker fra forskellige madkulturer, som har en masse at bidrage med, og som derfor også fortjener at få lov til at få en stemme, fortjener at få lov til at bidrage og vise, hvad de kan. Og for dig er mad i farver en inspiration til eksotisk madlavning, og det er et indblik i en verden af madkultur. I dag skal vi lave mad fra Tanzania. Mere specifikt grillmad fra Tanzania. Ja. Vi har Shafiq, som kommer fra Tanzania med. Ja. Og tanzaniansk grillmad, det har lige en ekstra dimension end pølser og bøf, som vi plejer at spise hjemme. Hvad er det, vi skal lave, Shafiq? Så vi skal lave en lammekød, som vi laver i street food Tanzania. Definitionen på street food er mad, som er klar til at blive spist og som sælges på gaden. Det varierer meget fra land til land, hvad man sælger på gaden, men i Tanzania er det grillmad. Shafiq fortæller, at de gerne griller fra kl. 11 om formiddagen til kl. 2 om natten, og at de griller alt slags mad, som f.eks. seafood, frugt og grønt og forskellige slags kød. Det vi laver fra lammekød, som vi marinerer her. Med ingefær og hvidløg. Og gurkemeje. Ja. Som en traditionel afrikanske, tanzanianske mad. Vi bruger ikke så meget kød eller krydderier i. Vi tager salt, peber, gurkemeje og hvidløg og ingefær. Det er en spist banana, som kalder plantain-banana, som de spiser i hele Afrika. Ja, for de ser lidt anderledes ud end dem, vi normalt kender herhjemme. De er lidt mere spidse. Ja, det er lidt mere spidse. Det er spisebananer eller madbananer. Ja, du kan ikke spise den rå, men du kan godt spise den rå nogle gange. Ja, den gule kan man godt spise rå. Ja, det kan Den grønne kan man ikke. Hvad gør man så med dem? Griller dem? Eller? Vi griller begge to. Lad os undersøge, hvad det er for nogle mærkelige bananer, Shafiq vil lave mad med. De hedder plantain-bananer, eller bare plantain. De er i familie med de bananer, vi kender fra supermarkedet, som er dessertbananer. Plantain-bananer er madbananer og spises som regel tilberedt. Plantain-bananer indeholder mere stivelse og færre sukkerarter end dessertbananerne. Smagen og konsistensen minder lidt om kartoffel eller brød, og derfor kan du også bruge dem som erstatning for de madvarer. Så grill dem, steg dem, kog dem, bag dem. Shafiq bruger både grønne og gule bananer. De gule er mere modne end de grønne og smager derfor også sødere end de grønne, også når de er blevet tilberedt. Bananerne kan du købe hos mange grønthandlere og hos asiatiske købmænd. Jeg glæder mig til at prøve. Jeg har aldrig prøvet sådan en før. Det bliver spændende. Ja. Så vi prøver det i dag. Ja, og i dag griller vi dem. I dag griller vi dem. Ja. Så var der en salat. Vi laver rødløg og tomater det samme. Ja. Med chili og citron. Så en ret overkommelig salat. Ja. Putter man noget olie på, eller spiser man det bare, som det er? Nej, det kommer ikke olie på. Nej. Det er rigtig fat-free som salat. Meget frisk. Ja, meget frisk, og så citron kommer ind, og så lidt chili i. Ja. Så det bare går rigtig godt med kød og kartofler og bananer. Ja. Så vi begynder at marinere vores kød. Ja. Men først vi skal fjerne alt dem der fedt på siderne. Ja, det skal vi. Det skal lige gå ind lidt med kniv. Ja. Så lige åbne det ind. Ja. Til ben. Du kan lige man kan lige se benet dernede. Ben der. Du kan lige det er ben, men det er ikke alt, hvad der er ben, som det her. Ja. Så bare, når vi griller, så kommer varm ild.
Så det tager ikke så langt at grille. Så går det lidt hurtigere. Ja, og så når vi marinerer, så marineret skal komme ind i... Ja, så det kommer ind. Det kommer ind, det smager ind, så ikke bare ovenpå. Så det ikke kun er på overfladen, ja. Præcis. Det er også en måde, vi kan bare pleje sådan hurtigt, som I kan. Ja. Først det hakker her. Ja. Imellem. Sådan der. Åbent. Vi fjerner det her. Fjerner toppen. Så kommer det væk. Det var smart. Ja. Så kommer det helt væk. Se det en gang til. Ja. Om på siden her. Bag siden. Så kommer bare ind med kniv. Så åbn det, som jeg har 2 siden her op. Så fjerner hovedet. Ja. Så det falder væk. Det er smart. Bum, så er der hvidløg. Ja, så er der hvidløg. Der er ingefær, ja. Ingefær, ja. I Afrika der er mange slagter. Når du går i slagter, det står bare derinde, kom ind, så bare en stor kæmpe, stor halv oksekød eller lammekød, som i halve. Ja. Det står bare, det kommer ind og siger, hvad vil du have i dag? Så jeg skal have kød til sup eller så hvad skal du have? Med bin eller uden bin? Så siger du, uden bin. Så tager bare machete eller noget, så tager, her vil du have det her, og her eller her. Så du siger bare, jeg vil gerne have det her. Så hakker han. Helt præcis. Så du får et stykke. Ja. Den måde at gå til slagteren på betyder, at man i Tanzania kan være heldig at komme hjem med et stykke kød, der er mørt. Men man kan også risikere, at det kød, man får med hjem, er sejt. Derfor bruger Shafik ingefær i sin marinade. Det er ikke kun fordi ingefær smager godt, det er også fordi ingefær har nogle egenskaber, som gør, at dit kød bliver mere mørt. Du kan også bruge kiwi, papaya eller yoghurt til at mørne dit kød. Og det er også typisk tanzaniansk at gøre. Så det er faktisk forklaringen på, at I bruger så mange marinader i Tanzania? Det gør vi, ja. Det er for at sikre sig, at det bliver mørt? Ja. Og så giver det selvfølgelig også en god smag? Selvfølgelig, ja. I kan se, at vi står udenfra. Vi har ikke noget maskine her. Vi kan ikke blande noget. Nej, så. Det har når vi du har stået udenfra, det skal løbe op og give du har ingefær, så bare hakker lidt. Hop. Så tager vi vores salt her. Så har vi derfor en kniv her. Så sætter om på her. Og så kan du bare gå rundt. Så maser man salten ind. Præcis. Salt, det hjælper bare at knuse. Ja. Det kun det hjælper at knuse. Ja. Fordi vi har ikke nogen maskine her. Ja. Det gør det lidt nemmere. Vi har salt her, så vi plejer ikke at bruge så meget salt i vores kød. Nej. Så vi har lidt salt derovre. Ja, der er noget der allerede. Ja. Ingefær, den er lidt svær, du kan ikke knuse med salt. Nej. Den der her... Ja, den er lidt trævlet. Ja, den er ikke så nem lige at knuse. Ja, så det bedste hvis jeg har maskine her. Så. Men det er også samme måde. Hvis du plejer med... Som du kan se her. Der er mere. Det smager mere. Ja. Alt den der saft her. Ja. Vi tager alt det ind. Den kan også bruges. Det kan også bruge ind. Derfor skal have en... som en plastik eller... Det tager ikke så meget vand i. Så alt den der her, vi tager det helt med vand ind. Det er også det er smag af. Det er også smag, ja. Så er vi næsten klar. Ja. Vi tager lidt mere salt på vores kød. Så kommer vi med gurkemeje. Ja. Det giver også smag. Ja.
Og så når du griller, så det kommer den der rigtig lækkert, det ser godt. Ja, den gule farve. Det kommer på kød. Ja. Når det kommer. Så det giver både smag og farve. Og farve. Ja, flot gul farve. Ja, præcis. Ja. Så prøver vi. Men det her, vi fik fra India, eller araber. Okay. Dem, de bor det er dem, der har bragt det til Tanzania. Til Tanzania, ja. På med gurkemejen. Om på gurkemejen. Citron er godt. Citron, du kan også bruge citronskal ind i, hvis du vil gerne have. Ja. Og du kan bare bruge citronsaft. Ja. Det hjælper meget med den der ude, som smager. Ja, den uldede smag der. Den uldede smag. Ja. Det kommer lidt... Den bliver dæmpet lidt. Ja, dæmpet lidt, ja, det er. Så tager vi... Masser af citron. Masser af citron. Så vi tager også olie. Olie? Ja. Det er olien, vi er... Og det må være den sidste ting. Ja, og bare om på kød. Det her, det hjælper vores marinade. Kan ikke blive brændt så meget på barbecue. Det hjælper olien til at forhindre? Det hjælper jeg olie til. Så skal bare ind marinade nu. Det hele. Den flotte farve, gule farve her. Ja. Så husk ind med det her, vi har skrevet her. Godt ind i hullerne. Godt, ja, præcis. Så vi bare lader den stå der, og man er stille og roligt. Så har vi klaret vores salat og ja, så tager vi salaten, mens den står og trækker. Okay. Så en salat af løg, tomat, chili og citron. Ja. Ja. Så spis løg i salat. Den er stærk. Ja. Så vi tager salt i. Igen, det er bedst, hvis det er fint salt. Det er bedst, hvis det er fint salt. Men det virker også. Du skal ikke bare få salt. Nej. Så mere salt i. Som det er her. Godt med salt. Og så tager vi vand. En lille dusk vand. Det var ikke meget. Det var ikke meget. Bare det her. Så er vi fra at vande sammen her. Du kan bare sige konsistent. Det bliver en anden konsistens. Det bliver en anden konsistens. Og det er igen det saltet er med til at det er salt, slibe. Ja. Så alt den der stærke fra løg, det går lige væk. Ja. Nu det konsistens, den er mere blød. Ja, den er blevet meget mere blød. Den er blevet meget blød. Ja. Og så kan sige alt den der, den er ikke så hård. Nej, det kan man også meget tydeligt mærke. Ja. Den er næsten helt slimet. Ja, præcis. Så nu skal vi vaske vores løg. Ja. Så tager vi en mere. En si. En løg. Så fjerner vi alt den der salt, vi har. Fordi ja, vi vasker dem fri for salt. Præcis. Ja. Der er alt for meget salt derinde, du kan ikke spise det. Nej. Så tager vi vores vand her. Den der. Vasker på. Så tager vi her. Hvis du vil gerne bare hjælpe mig med vand her. Den er stille og rolig. Så kan vi vaske salt går væk. Væk med saltet. Ja. Det er så nu hakker jeg vores tomater her. Tomaterne til salaten? Til salaten. Ja. Så bare i her kvarter tomater. Så
kommer vi på vores chili her. Vi skal bruge frisk chili. Det her chili, det er nogen, der er stærk, nogen, der er ikke så stærk. Må gerne fjerne kernen. Kernerne er de stærke. Ja, det er stærke, ja. Der er toppen af. Ja. Og så chilien af. Bare sådan der her. Så fjerner alt stenen væk. Smart. Så er kernerne væk. Så er kernerne væk. Ikke mere kerner i. Så bare på med kerner. Så kan vi bare hakke vores chili. Så der er en vores kerner i vores chili. Så kan vi bare hakke det. Så kan man se, hvor mange chili kerner vi har i. Ja, og dem vi vil gerne have dem. Det vil gerne have dem. Ja. Det vil gerne have dem. Vi kan godt lide stærkt. Så vi prøver med kerner i. Når jeg laver, så jeg tager chili og smager altid. Vi prøver. Bare mærke. Den er lidt stærk. Jeg synes, den er lidt stærk. citron, det hjælper meget. Hvis du har så stærke chili. Hvis du har glemt, måske tager alt for meget chili i kødsauce eller din salat. Eller tager mere citron i. Citron, det hjælper at tage det chili væk. Ja. Stille og det er ikke så stærkt så meget, som det plejer. Det er et godt tip, så hvis man lige har fået lidt for meget chili i, så lidt citron i. Kom citron i. Hvis det virker ikke, så kom lidt sukker i. Lidt sukker? Ja, lidt sukker i. Ja. Så hjælper med lidt med chili. Vi bruger ikke så meget sukker i vores mad i Tanzania. Nej. Ja. Men den kan lige bruges til at smage til med. Det kan vi godt, ja. Og så en til. Så der er cirka 4 rødløg, 8 tomater. Ja. Hvad var det? 2,5 chili? 2,5 chili. Og 2 citron. Saften for 2 citroner. Ja, saft for 2 citroner. Så tager vi salt. Så salaten er færdig, så bare blender det hele sammen. Længe nok med marinaden. Ja. Så den er klar her. Ja. Vi kan bare starte med grille. Ja. Lad os. Lad os starte med grille. Så er det vores kød. Kom på barbecue. Hvis du sørger for, at kullet ligger lige under kødet, så vil fedt, saft og marinade fra kødet dryppe ned på kullet, som så giver kødet igen med en røget smag af barbecue. Brug Shafiqs trick, hvis du også vil opnå den røde smag. Det er rigtig vigtigt til barbecue, synes jeg. Ja. Når I laver barbecue. Ja. For det dufter virkelig godt. Ja. Det er alt dem, hvor vores marinade kommer ind i. Det dufter rigtig, rigtig godt. Ja. Så kan bare vente på at spise. Ja. Ja, så kødet er på grillen. Salaten er lavet. Salaten er lavet. Så er det de grillede bananer. Så har vi grillet bananer her. Ja. Og så vi har 2 forskellige samme bananer. Det er den samme slags. Det er den samme slags bananer, men den er bare gul og en rød. Det er grøn. Det er bare fordi den gule er lidt mere moden end den grønne. Præcis, ja. Konsistensen er forskellig. Det er ikke samme normale bananer, spise bananer, vi har her i Danmark, altså i alle verden. Vi kan ikke lave sammen. Den der konsistens, der er som lidt
Det er kartofler konsistens. Den her slags bananer, madbananer. Ja, de holder meget. Ja. Og kører dem altså kogt eller bagt eller... Det er jo derfor, man kan bruge dem i mad, fordi de har en anden konsistens. Det er ikke bare splat. De splatter ikke som normalt bananer, hvis vi laver på separat. Så er vi lige åbne her. Skal vi bare pille væk. Du kan bare se, at det ligner som en bananer, du spiser normalt. Ja, det ligner en almindelig banan. Nå. Så vores sidste banan her, det er en grøn banan. Den grøn, og den anden var gul. Den anden var gul, ja. Så på det her. Det samme princip, som vi gør. Så åbner bare lidt her. Du kan bare mærke, at den er lidt hård at åbne her. Ja. Nogle gange kommer væk lidt med bananer her. Så er skralden lidt sværere. Ja. Så det kan man også tage den vej her. Og i Tanzania, der er mange, der bruger kniv, som er piller med kniv. Nå, ja. Som igen også piller med kniv. Ja. Den der kul, det står på i din hånd. Så kan man mærke din hånd. Det kan bare sige kniv. Kan man mærke på kniv og så på din hånd. Ja. Det kan blive det hele dag med din hånd, der bare sår. Ja. Så tager vi Tanzania, vi tager olie. Ja. Der er almindelig olie. Ja. Ind i hånd. Så vask din hånd. Så brug det så klister i. Så det klister det ikke på så klister ikke på bananer på hånden, så man kan bare pille det hele væk. Så det står ikke i på min hånd. Ja. Smart. Så tager vi på grillen. På grillen med dem? Bananer. Ind i vores grill. Og der er allerede kommet nogle gule bananer og de grønne. Ja, det er også, du kan bare mærke, at de gule er noget blødere end de grønne. Præcis. Men de har stadig en meget mere fast konsistens end de bananer, vi kender. Præcis. Malle er klar, så vi bare vente og hygge os. Ja, så skal det bare stå der. Det skal bare stå der en gang imellem. Vente er til. Det er en larmekugl. Det ligner, at den er færdig. Og hvis så bare tager kniv og åbner i. Bare sige. Så kan man godt se, at den ikke er færdig. Den er ikke helt færdig. Men det er lam. Du kan godt spise den, som de har her. Lidt rosé, som du kan godt spise, hvis du har lyst til at spise rosé. Der er jo også forskel på, hvor rød man gerne vil have den. Ja, men det er mange afrikanske. Men den er stadig, det kan mange afrikanske ikke lide. Ikke lide? Nej, det vil gerne have helt well done. Så når vi skal lave lidt chili dip. Chili dip? Ja. Som du bruger også i Tanzania, når man går og spiser kød, som vi har grillet i dag. Og street food. Ja. Så du fik lidt salt på din tallerkener på siden, hvis du vil gerne have mere salt. Og så fik du også hakket frisk chili, som du kan stege som en snack. Sammen med din kød. Ja. Og man også fik nogle chili citron. Chili citron? Ja, så vi tager bare chili, som stærkt du kan godt lide. Chili og citron. Som blander sammen citron i en lille skål, som her. Salt og chili og citron. Også hakket chili? Hakket chili, ja. Okay. Med det hele med kernerne. Og så fungerer det som en dip til kødet? Ja, som du spiser på din tallerken, så kan du bare dyppe ind chili, og så kan du bare tage også chili med, og så smager ikke smagen. Så vi prøver det også. Lad os prøve det. Ja.
chili. Så har vi vores chili dip her. Laver. Det må man sige. Det Så er vi færdige. Ja. Og så kan man bare bruge det og dyppe sit kød Bare i. brug det til stykke til kød i. Det er sjovt, man kan stadig mærke, at de grønne bananer, de er meget fastere i konsistensen, end de gule er. De er meget mere bløde, men ikke så bløde som de bananer, vi ellers kender og spiser herhjemme. Ja. Det kan De har stadig konsistens. Ja. Bare sige, at den er færdig, så bliver lidt mere... Ja, den er helt bøjelig. Ja, Det er den grønne ikke. det er det ikke. Den er meget hårdere. Ja, men du kan bare også her, Ja. de er færdige, så det er ligesom bær, når du bager brød. Ja. Så er det færdigt på borden. Så lige mærke, om den er hul inde i. Så er det færdigt. Ja.